Hej. Jeg vil bare vise jer en lille video med interiøret om hvad du kan bygge. Her har jeg så en Dark City-stol, så jeg har så kigget til rummet. Ja, og fuck, her har vi sådan en ting, og her har vi den med dut. Og ja, så kan du sådan gå ind i det her. Det er så mur. Og selvfølgelig er der en så meget blus. Det er en bagved og en spot. Jeg kan gå hen med den og ja, til herude ser du den. Jeg kører lige rundt og være lidt stikket ind. Ja, det var egentlig bare det, ja, så går vi her med kaptajn soldat. Kan lige flette det på den her, vi går nu, hvor jeg ser det. Her har vi så mit Darth Vader rum, og den her ved jeg så ikke, hvordan fungerer. I don't do that. Og ja, nu ser den her stol. Lidt nice. Og så kigger vi rundt. Det der, det er en TIE Fighter stol. Og gulvtæt. Death Star. Her har vi også en TIE Fighter stol. Ja, det var egentlig bare kort. Interiør nyt. Jeg har selvfølgelig jo. Og I må rigtig gerne huske, som sagt, husk at like, skriv i kommentarerne, hvis I har spillet og Darth Vader. Og hvis I har det til Playstation, eller hvis I har en Playstation 3, det er sådan en spooky Darth Vader. Men også, og husk at sætte min fars kanal. Søg på Jesper Ramse. Der skal være mellemrum, mens, ja. Hej.